Når man har været ude som sensor, så beder økonomiafdelingen tit en om at sende en kopi af sin rejseafregning, det vil sige den rejseafregning, man lavede inden TravelX. Og her det viser lige, hvordan man kan lave en kopi af den her rejseafregning. Så jeg åbner browseren op og går ind under TravelX, hvor jeg laver min rejseafregning. Jeg logger ind her. Sådan her, så har jeg min bogførte rejseafregning, har jeg hernede under. Så den åbner jeg, og så åbner jeg så den rejseafregning, jeg skal lave en kopi af til økonomiafdelingen, den åbner jeg så her. Og så trykker jeg på den, der hedder dokumentation, og så trykker jeg på rejseafregning. Og så får jeg faktisk lavet sådan en PDF-fil her, som jeg så kan åbne eller gemme. Og så har jeg det er så den, jeg skal bruge her, så den ser jeg så gem som PDF. Og så lægger jeg den bare lige på skrivebordet, gemmer den, sådan her. Og så kan jeg så svare på den her mail her, ved at indsætte rejseafregningen herud fra mit skrivebord. Den var der. Indsæt. Sådan her. Så har jeg lavet en kopi af min rejseafregning og sendt den til økonomiafdelingen.